Så nåede vi frem til finalen, og oh, yeah. sikke en forrygende semifinale. Ja, det var spændende. Imponerende så mange rigtige tilskuer gæt på blå Team Matas. Mm. Så der er mange 40% rabatkuponer på vej til vindergættene, som I kan bruge på sponsorprodukterne nu. Ja, og som tæerne sikkert allerede ved, så skal I bare skrive ja tak kode M i kommentarfeltet på jeres Facebook livestream, så modtager I automatisk et produktlink i Messenger til Matas sponsorprodukt, som I kan købe med jeres vundne rabat. Jeg kan se, at der er ved at være udsolgt hos Matas, men der er stadig produkter tilbage hos de 17 andre sponsorer, og dem kan man jo så købe med rabatten. Husk, at vi er vilde med jeres kommentarer i livestreamet under løbet, så flere af dem tak. Ja tak. Og vi må ikke glemme V6-tilskuerpræmierne til alle vores tilskuer, Altså alle tilskuer, som har gættet vinderen af de sidste fem heats, de har nu chancen for at score en del af de 3.000 kroner i V6-puljen. Altså hvis man gætter den sjette vinder i træk. Men vi skal til Susanne. Ja, det skal vi. Der skal køres finale om 6.000 kroner. Mm. 3.000 til vinderen, 2.000 til andenpladsen og 1.000 kroner til nummer 3. Som altid så starter vi jo med banebygningen, hvor finalisterne præsenteres, så tilskuerne får statistik på kørende. Det giver jo altid det bedste vindergæt. Nemlig. Og når tidskørsen, altså lige efter banebygningen er færdig, så gætter jeg på, at The Weatherman i sin røde sanktion der racer tager pole position. Og husk, at alle jer, der har downloadet Chase Race på App Store eller Google Play, I kan gætte på en vinder og vinde rabatkuponer på 40, 30 eller 20 procent. Så er vi i gang, mm -hmm. og det er Weatherman med en vinderprocent på 100 i rødt Team Santander, der lægger den første banebræk. Ja, yeah. og her Marianne i sin orange Hard Rock Café racer med en vinderprocent på 59,26, efterfulgt af Lukas i Grøn Go Gift med 100 i vinderprocent. Og fjerde team, det er Waze i et sort chase racer med 66,12 i vinderprocent i rigtig mange løb. Ja, han er en flittig. Ja, han er dygtig. Og den femte finalist, det er jo så Stefan i den blå matrix racer med 46,72 i vinderprocent. Mm -hmm. Han vandt jo semifinalen med ja, sin flotte slutsport foran Weatherman, som kom på andenpladsen. Og her er så Valentin i sin hvide Coca-Cola racer med 77,78 procent. Ja, det bliver spændende at se, hvem er kørende, der vinder gavekort fra de seks sponsorer i finalen, når de sætter nye rekorder i finaleløbet. Ja, det gør det. Der er jo seks gavekort på 300 kroner hver på højkant. To for hver af de to sektorrekorder, og et for banerekorden, og så er der et fjerde for den, som overhaler en modstander med en helt omgang. Ja, og et gavekort til dem, som kører hele løbet uden pitstof og ikke løber tør for brændstof. Og endelig et gavekort til den kører, som tager pole position efter tidskørselen, som vi skal i gang med Lige om lidt. Det skal vi nemlig. Men inden så kan vi lige se, at det skarpe højre sving lige efter starten på vej hen til sektor 1. Der kan vi jo godt forvente at se en dobbelt-turn-strat-part brugt, og måske en ny sektor 1-rekord. Mm -hmm. Alle team de produkterne bliver præsenteret på vores team page, som I finder linket til inden fra Chase Race-appen i menuen FanClub. Og Finalisterne de vinder sponsorprodukter, når de slår rekorder, og produkterne de kan købes af vores Grand Prix-tilskuere med den rabat, som de vinder, afhængig af bilens placering. Det er en spændende bane, finalisterne ja. her har bygget. Det skal de jo så køre tidskørsel på. Det gælder jo om at komme banen rundt med så få træk som muligt, altså køre i et højt gear. Mm. Det har kørende små 100 sekunder til, ellers bliver de placeret til sidst i startfeltet. Præcis og det resulterer så i at man kører stærkt, hvilket vi kan se her på speedometeret nede i cockpittet. Man kan næsten være sikker på en pole eller anden position, hvis man har en hastighed på over 300 km i timen. Ja, det går stærkt. Ja, det gør det. Så jeg kan tilskuer kig efter hastigheden på speedometeret hos de enkelte finalister, mens vi skifter mellem racerbilerne. De rekorder som kørerne sætter her i tidskørslen, det er jo dem de skal slå i selve finalløbet. Ja. Og derved vinde sponsorgavekortene. Ja. Og efter tidskørslen, så kan alle i tilskuer ude i stuerne gætte en vinder. Og det kan I gøre gratis, hvis I har downloadet spillet fra App Store eller Google Play. Og dem, som har Taste Racer på jeres mobil eller tablet, I kan også gætte med. Og I skal vælge menuen Event og trykke på Spektator. Og her joiner man så det rum, som vi har annonceret før løbet. Det skal vi nok sige til op. Så er det tid til at gætte en vinder. Tryk på Choose-knappen på den, som I tror vinder. Kommer den på førstepladsen, så er der 40 rabatkupon på vej. På anden eller tredjepladsen, så er der en 30 rabatkupon på vej. Og de resterende pladser, den belønner vi med en 20 rabatkupon. Ja. Og starten er gået. Og alle godt fra start på nær. Stefan i Team Matas. Okay. Men bedst fra start, det er Oasis i sin sorte Chase Racer. Det er det nemlig. Weatherman i rød Santander i front. Valentin Crasher, så Marianne på anden andenpladsen. Ja at tage andenpladsen, så slår Marianne i Orange Hard Rock sektor 1-rekorden og vinder et gavekort på 300 kroner til Hardrock Rock Café. Sådan. Weatherman nærmer sig sektor 2 skarpt forfulgt af Marianne. Det bliver spændende, om sektor 2-rekorden bliver slået. Ja, det gør det altså. Marianne i Orange Hard Rock fører ind over sektor 2 med en ny rekord på 4 sekunder og 49 dele, som straks bliver slået af Weatherman i Rød Sankt med 300 dele. Hold da op. Ja gavekort til både Marianne og Weatherman. Ja, men Marianne crashed. Så Weatherman tager føringen her, hvor vi skal ud på anden omgang. Det så ud til, at Weatherman ikke kørte i pit, men spillede en weather part. Så det blev solskin, hvor vi alle forkerte dækhøjt skal køre i tredje gear. Ja, sådan er det. Det kan også gå for stærkt. Yeah. Weatherman må her spille en turbo break for at undgå crash ind i det stribede kørefelt, men han fulgte op med turbo speed strat part fra andet op til fjerde gear. Ja, og det gav en del kommentarer fra jer ser i Facebook-kommentarfeltet Kenneth fra Odense. Han skriver, klogt spillet, det andre har regndok på, og derfor højst kan køre i tredje gear. Og banerekorden, den blev så ikke slået af Weatherman. Nej. Her i opløbet på vej til tredje omgang, der overhaler han en modspiller med en omgang, og det giver jo så et ekstra gavekort på Go gift på 300 kroner. Her ser vi førende weatherman i rød racer bruge turn, sikkert efterfulgt af remove curb gennem sektor 2. Ja, eminent kørt. Nej, det er flot. Weatherman i rød der er der ny sektor 2-rekord på lige under 4 sekunder. Det giver så et gavekort på 300 kroner til Coca-Cola til brug i 7-Eleven. Men se lige hvad der sker, Oase i sort chase racer er helt oppe og duellerer med Weatherman, der kun har fem brændstof tilbage, men det burde være nok til at kunne komme i mål. Ja, vi håber. <laughs> Ej, han crasher sørme. Ej, nu bliver det altså spændende her. Går Valentin dog forbi en omgang bagud, og så skal vi ud på sidste lap i sin hvide Coca-Cola racer, hvor han løber tør. Han løber tør. Ej. Og ud af løbe. Men se, hvad der skete. Weatherman pittede, efter at have brugt sin ekstra fuel strat han har sikkert glemt, at han bare kunne køre i mål. Så Waze ja. i sort chase racer kom derfor bravende ind og snubbede førstepladsen. Ej, tillykke. Nå, Weatherman i rød Santander, han er nok overrasket, men han kom ind på andenpladsen og sikrer sig 2.000 kroner i præmie. En super flot førsteplads til Waze i sort chase racer, der høster 3.000 kroner. Og sidst men ikke mindst Marianne i orange hard rock på en tredjeplads til 1.000 kroner. Og så er der et gavekort på 300 kroner for bedste omgangstid og den sidste år målstregen, det var en grøn god gift med Lukas berettet. Ja, det var godt nok et spændende løb. Ja, det var det. Så 40% rabatkupon, det er sendt afsted til alle med gæt på sort racer. 30% har vi sendt afsted til alle med gæt på enten rød eller grøn racer, og resten de får jo 20% rabatkupon. Men der er flere præmier til tilskuerne ude i stuerne. Vi har nemlig en V6-vinder i dag. Ej ja! V6 gælder jo om, at en tilskuer har gættet vinderen seks gange i træk. Og hvis ikke, så går puljen videre. Og husk nu, at der er optag til dk 4 TV Grand Prix hver søndag kl. 16. Der køres online bootcamps hele ugen igennem, hvor alle kan kvalificere sig til søndagens finale Grand Prix her på dk 4 Ja, præcis. Alle, der er nummer 1 på top 20-listen i hver team, de får jo tilsendt en fribillet mm -hmm. til ugens næste Grand Prix. Og så er der bare med at komme i gang med kvalifikationen, der starter nu. Yeah. Det var vist alt for i dag, Susanne. Ja, yeah, tak Uffe. Og husk derude at bruge jeres rabatkuponer og skrive ja tak med kode til det produkt, I gerne vil købe. Og I kan se næste uges produkter på Team fan -pagen. nemlig Susanne. Og så siger vi jo tak for i dag og på gensyn kl. 16 på søndag i næste uge her på DK4.